Han med dårlige nyheder. Han siger, at vi kan holde fri i dag. Jamen, far, så kan vi jo tage til Superheltekøbing og handle lidt ind. Unke bunke. God idé, Grotte Junior. Mig være klar om et øjeblik. Okay. Har vi flere superkapper? Nej, men vi har heller ikke røntgensolbriller. Unke bunke, der er tilbud på bælter. 20%. Kom, nu er han fanget i den bygning. Kom nu, tager vi ham.